Så er det så Manuel Fetner. Nu er vi altså ved at være derhen af, hvor det begynder at blive rigtig, rigtig interessant. For østrigerne har altså Fetner som næstbedste, og så har de jo så Stefan Kraft. Og lad os lige runde en gang. Domen Previtz, Stefan Kraft og den næste hopper, Markus Eisenbichler. Ja, det er de tre eneste hoppere, som har været i top 10 i samtlige konkurrencer, eller alle på nær en. Der har været 7 World Cup konkurrencer så langt i sæsonen. Og Previtz, ja, han har altså været blandt de 10 bedste i 6 af de 7. Kraft til gengæld, ja, han har altså været i top 10 i samtlige 7 konkurrencer. Og næste hopper, Tysklands Markus Eisenbichler. Han er jo ikke en, der typisk gør rent bord, hvad angår podieplaceringer. Før den her vinter, ja, der var hans bedste resultat en 6. plads. Og nu har han altså været med derfremad.